Jamen kort fortalt, hos LOC, der tilbyder vi oplevelser til familie, venner og kollegaer. Vi fokuserer meget på vores escape rooms, som ligesom er blevet vores kerneforretning, kan man sige. Og det er ligesom fundamentet, vi har bygget op, som vi nu bygger videre på. Lige nu har vi særlig fokus på vores teambuilding ud af huset, målrettet større grupper og virksomheder især. Man kan sige, at hele LOC der udspringer egentlig af et studieprojekt. Anna og jeg var i studiegruppe sammen med Søren og Christoffer, så vi er egentlig 4 medstifter af det. Altså, corona til trods, så synes jeg, det er gået rigtig godt. Altså, vi er jo blevet sat lidt tilbage på vores vækstplaner, på grund af, at vi lige har været nedlukket et par gange. Men lige nu synes jeg egentlig, det går rigtig godt igen. For 2 uger siden åbnede vi afdeling nummer 8 ude i Søndervig, og åbner allerede i næste måned, er planen i hvert fald afdeling nummer 9. Vi fokuserer rigtig meget på helhedsoplevelsen, og forsøger ligesom at tage escape rooms op på næste niveau, hvis man kan sige det. Det skal være sådan lidt en creepy, hyggelig vibe, hvor det er sådan, vores instruktør er utrolig professionel, og vi føler os egentlig godt tilpas, på trods af at rammerne er sådan lidt mærkelige. Bag mig har vi en plakat fra The Undead, som er vores mest populære rum, og det er inspireret af den her serie The Walking Dead. I bund og grund lægger vi det også lidt op til vores gæster, og jeg synes, I er fedt. Vi startede helt tilbage med at bruge et Excel-ark, da vi ikke var ret mange medarbejdere, og tænkte, at vi blev nødt til at lige finde noget, der var lidt mere automatisk i forhold til blandt andet vagtbytning og alle de her ting. Og så lavede jeg en Google-søgning og gik ind og undersøgte, hvad der var af udbydere, og der faldt jeg blandt andet over SmartPlan, fordi det virkede meget intuitivt og brugervenligt. Og det var nemt at gå til os, når man stadigvæk var en ny virksomhed, skulle man egentlig gerne have noget, man ikke skulle bruge alt for meget tid på at sætte sig ind i. Og det var egentlig en af grundene til, at jeg valgte SmartPlan denne gang. SmartPlan, det opfylder vores ønsker, og jeg tror, det opfylder de flestes ønsker, fordi det netop er simpelt. I bund og grund skal man have folk til eller medarbejdere til at møde på arbejde, og de skal have en rigtig løn, og det sikrer SmartPlan på en nem og effektiv måde.